Nu er det blevet tid til for mig at sige hej og velkommen til den her vlog. Klokken er lige nu 11:33, og jeg har siddet og set noget YouTube her til formiddag. Jeg tænker faktisk, at jeg skal vaske op. Jeg har lavet en hel to-do-liste. Jeg skal have ryddet lidt op og handlet og... Hvad er der mere? Jo, så skal jeg have redigeret en video, og så tænker jeg også, at jeg vil filme de videoer, der skal op i næste uge. Men lige nu, der tænker jeg lige, at jeg vil se lidt mere YouTube, og så vil jeg komme i gang med at være lidt praktisk. Og så har jeg nemlig besluttet mig for, jeg ser jo den der ride, den nye sæson af ride. Hvad hedder det nu? Og der har jeg simpelthen sagt til mig selv, at... Jeg må ikke se det nye afsnit, før jeg har ryddet op. For ellers så kender jeg mig selv, så kommer jeg sgu ikke i gang. Så Ride har jeg til gode. Og Karen Bliksen har jeg til gode. Så lige nu ser jeg YouTube. Fordi det kan jeg lidt bedre, hvad hedder sådan noget, løsskrive mig fra i en serie. Så dem må jeg ikke se, før jeg har ryddet op og lige gjort det lidt... godt har og været lidt produktiv, men nu vil jeg sætte mig her og redigere den vlog, der skal op i dag her søndag, fordi så mens den gemmer og uploader, så tænker jeg, at jeg måske kunne vaske op. Ja. Nå, nu er klokken blevet 13:42. Jeg har lige siddet faktisk, mens jeg redigerede sådan noget, og leget lidt med det nye iOS 16, som er kommet til telefonerne. Det kommer altid ny opdatering, når der kommer en ny iPhone. Men det er sådan noget med, at man kan lave baggrunden og sådan noget anderledes. Og jeg har lavet lyserødt. Jeg har lavet en baggrund, I kan se meget hurtigt. Sådan der, i sort-hvid og med noget lyserødt og sådan noget. Og så er jeg helt vild med, at jeg kan se, hvor mange procent strøm, jeg har tilbage. Altså, det har jeg savnet, og det kan jeg nu. Men jeg tænker, at jeg lige vil, inden jeg går ud og vasker op. Okay, overspringshandling lige nu. Hvornår tager du dig sammen? Altså, nå. Jeg skal ud og vaske op bagefter, men jeg vil lige vise jer juletræet. Fordi så, jeg ved ikke, jeg er sådan... glemt at vise jer det sådan tidligere, eller ikke glemt, men jeg har ikke vist jer det tidligere i vloggen, fordi jeg lige har skulle op og i gear og tænke, en redigering var sådan rimelig god ord, så skal jeg ud og vaske op, men så kan jeg i det mindste få det ud i depotet, så det ikke ligger her på spisebordet og fylder. Men jeg kommer til at dumme mig lidt måske. Jeg synes i hvert fald, at det er for lavt. Det er 150 cm. Og det glemte jeg jo selvfølgelig at tjekke, hvor højt det var. Jeg var så fokuseret på omkredsen, fordi det skal stå, det skal stå herover. Så jeg var så fokuseret på, at det ikke, altså sådan, så man stadig kunne komme forbi, fordi vi har jo spisebord. Så jeg var så fokuseret på omkredsen, at jeg glemte at tjekke højden. Og jeg ville gerne have haft et, der var sådan 2 meter, 2,5 meter eller sådan noget. Så det gik hele vejen op til loftet. Men det gør det jo så ikke. Det er jo så lavere end mig. Det er 5 cm lavere end mig eller sådan noget. Så derfor, jeg synes, jeg gider ærligt talt ikke betale 69 kroner for at sende det tilbage. Fordi det skal man. Man skal selv betale for at levere det tilbage. Det har de ikke. De har ikke sådan noget gratis returnering eller... noget, så jeg skal selv betale for at få det tilbage. Og det gider jeg faktisk alt talt ikke. Så jeg tænker, vi... Nu får jeg lige den her historie. Tænker lidt, at vi måske beholder det, og så ser vi, hvordan det fungerer i år. Og så må vi til næste år tage stilling til, hvad der skal ske. Om det er fint nok, fordi min kæreste synes, han er ikke så meget julet, vel? Altså, han hader jul, men jeg fik så... bristet lidt ud...
Fordi førhen har han sagt dit julepynt og sådan noget, men nu har han begyndt at sige vores. Så jeg tror måske, jeg stille og roligt i løbet af de her 8 år, og måske smitter ham lidt, men at han ikke rigtig vil indrømme det, fordi så taber han jo ansigt. Ja, ikke? I kender mænd. Ja, der har kærester, mænd, forlovet. I kender dem. De er ikke så gode til at tabe ansigter, så derfor tror jeg måske, at jeg har fået smittet ham lidt. Og han synes, det var meget sødt, fordi det var sådan en lille juletræ. Vi havde ikke så stor en lejlighed. Så nu beholder vi det og ser, hvordan det fungerer. Og så tager vi det næste år, hvis der skal laves nogle ændringer. Lukket altså lige for kameraet, da jeg ville vise jer det, så kom jeg til at slukke kameraet, i stedet for bare at vente. Ja, der ligger lige en lille pose her, den skal bare lige med ud. Men det er bare sådan et lille, lidt juletræ. Kunstigt. Der er en fod med. Det er sådan et, hvor man sætter det sammen. Jeg ved ikke, kan jeg så ikke finde ud af det her. Og så er der en masse grænkogler med. Dem synes jeg faktisk var meget søde. Dem vil jeg. Men jeg ved altså ikke, det her, det er sådan nogle plastik julekugler i guld og røde. Og de er bare, altså, totalt af plastik, ikke? Og så er der sådan et spir med her, og den er vi begge to enige om, er vildt grim. Så jeg er glad for, at jeg købte den julestjerne. Skal lige se den igen. Jeg viste den i en af mine andre vlogs, men jeg købte denne her, fordi den passer meget godt. Og så har jeg selv en masse julekugler, som jeg tænkte vil bruge, så... Nå, nu er jeg her både i køkkenet, som I nok kan se. Eller det kan I ikke, jeg står for lidt vindue. Men jeg har fundet et Mørkeland-afsnit frem, og så vil jeg lige tage opvasken. Det er ikke så slemt faktisk med opvasken. Det er jo bare det der med at tage sig sammen, der nogle gange er lidt smulsvært. Og så er jeg dronningen af overspringshandlinger, så yes! Nu er klokken 7, og vi er lige kommet hjem fra en lille tur i Lidl. Jeg var lige nede og købe noget saftevand og noget kyllingburger ting til min kæreste. Det bliver bare noget hurtig aftensmad dag, men jeg vil hellere have dem her. Cordon bleu, fordi det var med kalkun bacon. Og booster til min kæreste, og så købte vi også nogle. Jeg købte date til i morgen. Jeg skal lukke. Og salat til i morgen. Og 4 corny big med hvid chokolade. Der var så kun 3, fordi der har været en mus i nettet. Nu er klokken blevet lidt ordentligt, og hold da op garen, jeg har lige taget min knold ud her. Jeg vil egentlig bare ligge mig herind og se noget iPad, og derfor vil jeg bare lige afslutte vloggen. Ej, I må lige afsløre for det her hår, for det kan jeg da næsten ikke selv. Men jeg vil også lige minde jer om den giveaway, jeg har til at køre på Sephora julekalenderen, hvis I kunne tænke at deltage eller se nærmere om den. Så linker jeg lige den vlog, hvor at giveawayen er i, hvor I kan se regler og alt det der. Men ellers så er der bare at sige, at jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må jeg meget gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier som altid være skrevet ned i beskrivelsesboksen. Og ellers må I have et dejligt til at ses igen. Hej.